Jeg har ikke et talepapir til denne, og det bliver sådan lidt en intern joke, men når der rigtig skal tales med meget store ord, så bliver der brugt et talepapir. Så derfor har jeg valgt at flytte det over på telefonen, så ser det ikke så rart ud. Med den her tale vil jeg gerne sige tak for alt det, vi har udrettet sammen. Men for at I kan forstå, hvad der ligger i den tak, så vil jeg først sige noget om, hvorfor vi står her i dag. Ingen af os har ønsket at stå her i dag. Men jeg må fortælle jer, at den dag, da biskoppen traf sin beslutning om en afsked, der råbte min familie hurra, fordi vi ville gerne beholde deres far og bedstefar i live i nogle år endnu. Mange har efterfølgende spurgt, hvor jeg har været de sidste 4 måneder, og hvorfor jeg tog min afsked og ikke har stået op og taget kampen op. Det er sådan, at biskoppens beslutning var definitiv. Jeg skulle væk. Spørgsmålet var kun, hvordan. Jeg ville ikke frivilligt ansøge om en afsked, og valget stod derefter imellem en tjenestemandssag, som kan tage 1 til 2 år, og hvis resultat er givet på forhånd, at biskoppen får ret, eller jeg kunne indgå en gensidig aftale. Så jeg gjorde det sidste. Men da biskoppen truede med rejsende sigtelser for, ja, det er jo guderne vide, så blev betingelsen for en aftale, at der skulle stå, at jeg selv har sagt op. Frivilligt med øjeblikkelig bortvisning. Derfor har jeg ikke måttet mødes med menighedsrådene, eller med præsterne, eller med søndagsmenighederne i provstiet siden da. Det er vigtigt at huske, at den store klage til Kirkeministeriet ikke er min klage. Det er ikke mig, der klager. Det er ikke mig, der klages over. Jeg klager mig sådan set ikke. Men for ikke min afsked skal være forgæves, så skal denne sag løftes op til at handle om folkekirkens ledelse, om brugen af magt, og misbruget af magt, og om manglende retstilstand for menighedsråd og præster og provster. I sidste ende skal det handle om, hvorfor vi er her som en kristen kirke. Hvorfor skal vi leve i en verden af frygt og mismod, når det eneste vigtige er at være i kirke og formidle Guds kærlighed til min næste og mig selv. På den baggrund vil jeg sige tak for 5,5 vidunderlige år med nogle fantastiske sejre for fællesskabet og den kristne kirke. Tak for jeres imødekommenhed og velvilje og ansvarlighed. Ikke mindst når ansvarligheden var at sige mig imod. Tak fordi I viste mig den respekt at diskutere med mig, når jeg kom med mine ønsker og idéer til storpastorater og til fælles præstegårdsudvalg og hvad vi ellers kunne finde på. Men i alle de ting, som har været oprigtigt besværlige, der har vi kunnet have en snak om det. Mange gange så har jeg været nødt til at sige til jer, at det er sådan set ikke noget, jeg kan gøre noget ved. Men vi har taget snakken. Og tak fordi I er kommet tillidsfuldt og respektfuldt og har taget snakken med mig. Vi har skabt Danmarks historie og kirkehistorie i Nordjurs, hvor vi har vist, at storpastorater er en mulighed. Jeg siger ikke, det er det eneste rigtige, men at det er en mulighed på trods af lovgivningen. Vi fik det faktisk til at fungere.
i fællesskab. Og vi stod lige over for anden fase, som ville være at evaluere, revidere og videreudvikle på storpastoraterne, så de kunne blive nemmere at leve i. Og vi har vist, hvad godt det gode præstefællesskab kan gøre for landpræster. Tak til jer præster, som gik med på lejen, og som jeg tror ret hurtigt opdagede den glæde, det er at arbejde i fællesskab og løfte i flok og blive klogere og dygtigere sammen. Jeg er helt på det rene med, at det har været en voldsom omskiftelse, omstilling, forandring i jeres liv, både som præster og som mennesker, og blive inddraget i det her projekt. Men jeg tillader mig også at tolke det sådan, det jeg ser, at det faktisk har været til glæde og gavn i arbejdet som præst. Tak fordi præster og menighedsråd og kirkebetjening har taget imod den diakonale tanke, som fylder mit hjerte. At I så sporstrengt gik med i social drive-out i starten af coronanedlukningen, og på den måde gjorde en stor forskel i mange menneskers liv, og først og fremmest også viste, at kirken kan være her for andre end os selv. Tak fordi I kastede jer ind i det, og I sammen kunne løfte den opgave. Tak til hver en af jer for følgeskab og altid god vilje. Tak til Grenaa Menighedsråd for at have lavet denne dag i dag og have kæmpet for den. Jeg føler, at vi for 5,5 år siden tog hinanden i hænderne for at følges frem igennem det kirkelige landskab. Tak fordi I gik med. Og det vi har udrettet, og det vi har nået, det er der ingen, der kan tage fra os. Det kan godt være, at storpastoraterne ikke kan leve, hvis ikke der er en provst, der vil arbejde for det. Men så har vi haft en god tid, og vi vil gå herfra med mindet om, at den fælles indsats og det fælles arbejde og samarbejdet, at det er det, der skaber kirke og mission og bringer evangeliet ud. Så lad det være min tak til jer for nu. Af hjertet tak. Hermed vil jeg gerne overlade mikrofonen til den nuværende menighedsrådsformand her i Grenaa, Lena Lykkesaks. Tak for det, Vibeke. Jeg har også fulgt Aarhus eksempel og har lidt papir med, fordi der er rigtig mange ting, jeg skal huske at have sagt, som er vigtigt. Kære alle sammen, vi er samlet her i dag for at tage afsked med vores præst, vores provst, vores kollega og vores ven, Lars Semer. Lars er på pludselig og uretfærdig vis
blevet os fraholdet. Det kommer jeg til at gøre nogle gange, det der. Derfor står vi nu i den her situation, hvor vi skal tage afsked. Det er en situation, vi ikke har opfordret til. Vi har ikke bedt om, det skal være sådan, og vi har aldrig ønsket os, at situationen er, som den er i dag. Grenaa Sogn har mistet en præst. Norddjurs Provsti har mistet en provst. Og det er på grund af det, der bedst kan beskrives som karaktermord, en ofring. En ofring, ingen af de tilstedeværende i dag kan være tjent med. Det er hjerteskærende, og det er uretfærdigt. Selvom kampen for, at den her afskedsgudstjeneste overhovedet har skulle finde sted, mest af alt har føltes for os, der har arbejdet med det, som at slå i en pude, ja, så giver jeg ikke op. Jeg vil fortsat forsøge at kæmpe for, at vores præster og vores menighedsråd har ordentlige og trygge arbejdsvilkår. Og jeg vil kæmpe for, at vi ikke skal sige farvel til dig i dag, Lars, men på gensyn. Og at vi nu og fremover kan have de gode samarbejder, præster, provsti og menighedsråd imellem. Altså, du har som sagt haft mange berøringsflader, men der har også været nogle af os, som du faktisk har været leder for, hvor dit daglige virke har været at være leder. Og det er meget bevidst, at jeg ikke bruger ordet chef. Det kommer jeg tilbage til senere. Den du nok har været allertættest på, og brugt 5,5 år sammen med næsten hver eneste dag, det er vores umådeligt dygtige provstisekretær, Ilka Daniel, som nu tager mikrofonen. Kære alle, jeg står her ganske uden talepapir, fordi jeg har siddet og stirret på en tom skærm, og det gik meget op for mig, at det er det forkerte tidspunkt, det er det forkerte årsag til at skrive en talepapir. Vi skulle have stået her i september 2029, kort efter Lars' 70-års fødselsdag, hvor han sidder med en lille tømmermand i kirken, hvor jeg sidder her med ondt i maven, fordi jeg har spist alt for meget og ingen god mad. Og vi skulle have hørt en masse taler om, hvor dygtig Lars har været som provst, som præst, som menneske, som mentor. Meget sammenlignelig med høst, med dyrket jord, hvor Lars har pløjet og slået og høstet, hvor laden er fyldt og bliver overladt til en efterfølger med glæde og med positiv stemning, hvor alle taler ved alene har en hånd i. Den mulighed har biskoppen frataget os. Med lidelsesvigt, med magtmisbrug, løgn og manipulation har han frataget os den mulighed at takke Lars for et 11 års virke, og har frataget Lars muligheden for 11 års virke i Norddjurs Provsti. Det er kymmerligt, at vi har en biskop, der er blind for potentiale og Norddjurs Provsti, for potentiale og de frivillige i Norddjurs Provsti, som engagerer sig i menighedsrådene, i diakonale og sociale samarbejder, som Lars har medbragt på vej. En biskop, som er blind for de potentiale, der ligger i en præstegruppe med selvtillid, med styrke, som tillader sig efterhånden at have forventninger til sin ledelse, og ikke
ikke til sidst blind for Lars' potentiale som provst. Han er så blind for de potentialer, at han har isoleret sig selv. Og det har tvunget os til at stå i år 2023, 6 år for tidligt, i Grenaa Kirke og holde afskedsgudstjeneste for Lars. Det gør mig personligt rigtig meget ondt, fordi jeg har ikke kun fået en leder, jeg har fået en mentor. En mentor, som har gjort mig til et bedre menneske på mange måder, fordi jeg har været blind for rigtig mange nuancer i folkekirken. Da jeg blev ansat som provstisekretær, tænkte jeg, gamle bygninger, tomme kirker, præsterne som fortællere fra en bog, som er 1500-1600 år gamle, og som er endnu ældre skrifter sammen. For de nuancer, som er i fulde kirker, fuld med liv og engagement, med kærlighed og sammenhold, dem har jeg været blind på for 5 år siden. Det er jeg ikke mere nu, og det er alene takket Lars. Det er alene takket de præster, jeg har mødt. Det er alene takket de frivillige, jeg har mødt. Ja, Lars har talt min joke om dine fælles præstegårdskasser. Det vil jeg gerne have sagt lidt mere om, så alle får en forståelse for det. Det får jeg ikke lov til. Lars efterlader et rigtig stort arv her i Norddjurs Provsti, og ingen biskop kan fratage os det. Jeg bliver ved med at være en sten i skoen for en værdig efterfølger, åbenbart. Men jeg håber, at det du tager med herfra, det har givet dig lige så meget, som du har givet til os. Og jeg ved, at jeg har haft en indflydelse på dig, fordi du har ikke bandet de første år. Det har du gjort til sidst. Og til sidst vil jeg sige, du er stadigvæk min præsteroversigt for færdige dage. Det vil sige, indtil det ender lidt. Intet. Og vi ses igen. Tak for nu, tak for alt. De sidste lange tider har udtalt mig til diverse presse med udgangspunkt i på baggrund af de 9 klagende præster. Jeg hader udtrykket de 9 klagende præster, for det lyder som om, at vi går rundt og klager hele tiden. Det er faktisk ikke vilkåret. For vi har ikke haft meget at klage over indtil for få måneder siden. Tværtimod, så har vi faktisk følt os meget privilegeret. I dag taler jeg ikke på vegne af de 9 klagende præster, for det har Christina gjort så utrolig fint. Og jeg taler på vegne af mig selv. Lars, du trådte ind for 5 år siden. Jeg havde ikke været præst i mange år. Vi var lige som starten af det her projekt, der hed Storpastorater. Og jeg var måske faktisk nok på det tidspunkt en af de få, der sagde, det lyder som en god plan. Jeg var også lidt yngre, end jeg er i dag. Og havde været med helt fra starten. Men du viste os vejen. Hele vejen. Hele tiden. Du var bag os. Men ikke bare som leder, men også som mentor. Fordi når man skal det her, som er et kæmpe projekt, alle jer, der sidder her, hvad det har kostet og koster, af blod, sved og tårer, fordi det ændrer på alt i den folkekirkelige struktur. Det ændrer på den måde, vi har tænkt kirke. Men Lars ville det. Og helt absurd er det jo, at han faktisk blev prikket på skulderen til netop dette projekt. Et ønske om at ville Norddjurs, ville det, der stod foran ham, og han kastede sig ind i kampen. Så for det første, tak. Derudover så har jeg fået lov at sidde med dig i nogle år nu i provstiudvalget. Et sted, hvor vi snakker meget gamle bygninger, meget tørre tal, og jeg siger, at det kunne også få Lars blive tørre nok, og så skulle vi gerne lidt videre til noget af det, der var lidt sjovere. Men igen med en seriøsitet
om, at alt var væk. Og så havde Lars en evne. Og det er uanset om det gælder provstiudvalg, eller om det gælder præster. Det var, at han aldrig har sat sig for enden af bordet og sagt, her kommer jeg, nu skal jeg fortælle jer, hvordan det skal gøres. Nej, han satte sig for enden af bordet, og så sagde han, nu vil jeg gerne høre, hvad I har blevet ind. Og jeg kan også med fuldstændig oprigtighed sige, at i vores livudvalg, der var det nok lidt en udfordring, for det havde man ikke været vant til. I dag står vi her på en tragisk baggrund. Jeg vil lyve, hvis jeg ikke sagde, at det de sidste måneder har fyldt alt i vores præsteliv, i vores familieliv, i hvert fald hjemme hos os. Fordi det er så uretfærdigt. Vi lægger masser af timer, masser af energi i at være præster i den danske folkekirke. Vi gør det, fordi vi faktisk tror på, at der er et budskab, som skal ud over den der prædikestol. Men for at det kan lykkes, så er vi nødt til at have nogle vilkår, som gør, at vi tør gå på arbejde, at vi tør stille os på prædikestolen. For tør vi ikke det, så bliver budskabet også derefter. Og lige nu, der er vilkåret, at det er svært at ture. For vi kigger på retfærdighed, og vi forstår det ikke. Som sagt, jeg står her på fuldstændig egne præmisser. Kampen er ikke færdig. Vi kæmper videre. Vi kæmper ikke for Lars. Vi kæmper for folkekirken. Fordi vi skal ture stille os derop og fortælle evangeliet. Og vi skal ture, og vi skal ville noget med vores præstegerning. Men det skal I også som menighedsråd. I skal også ture og ville noget med jeres frivillige arbejde, som ikke strander på det biskoppelige kontor. Lars, tusind tak for alt. Jeg kan med 100% ærlighed sige, at telefonen stopper ikke med at ringe, fordi du vil stadigvæk både være en mentor og en guide. Så tak for det. Og med det vil jeg også rigtig gerne sige tak til alle talere. Og lige om lidt, så tænker jeg, at Lars han får ned til ovnen. Og så kan han sige, så er jeg sikker på, at han gerne vil sige pænt farvel til jer alle sammen. Jeg er nødt til bare at sige tak til jer alle sammen. Jeg skal nok stå ned i døren. Jeg gør som præsten siger. Og jeg vil gerne inspirere jer alle sammen, men jeg vil også gerne herfra sige tak. Tak for de meget smukke ord i talerne til jer, der har været her. Og tak til Peter for de vidunderlige sange. Der er så meget hjertevarme i det, så tak for det. Ha' det godt, men bare sådan en lille advarsel. Altså, det er jo ikke helt udelukket. Hvem ved, at miraklernes tid ikke er forbi, så måske kommer jeg tilbage igen.